Det første det er den biologiske indikator, som er en sporeprøve, og den består af de her 2 glas, hvor der begge er nogle sporer af bakterier, som er ekstra modstandsdygtige over for at blive sterile. Og på den ene skal man skrive navn og dato, hvor man lægger den henne i autoklaven, og den skal så ind i autoklaven og blive steriliseret, hvorimod den anden skal ligge udenfor. Når de så begge har været i autoklaven, så skal de knækkes med sådan en speciel tang her, og så skal de i en inkubator i 48 timer, hvor der er det rette miljø for at gro nogle bakterier. Og så skulle den, der er i autoklaven, den skulle forblive lilla, altså være steril, ligesom den er nu. Og den anden, der skal der gro bakterier, dermed skal den blive gul. Så har vi forskellige indpakningsmetoder. Der er autoklaveposer, der skal svejses med vores svejsemaskine. Og det er altså dem, der holder længst. De holder i op til 3 måneder, hvor de stadig er sterile. Så er der autoklaveposer, der skal lukkes med noget tape, som allerede sidder på. De er så knap så sterile, fordi der kan komme luft ind i tapehullerne. De holder cirka 2 måneders sterilitet. Så er der vores kassetter, som vi bruger til vores behandlinger. I sig selv så er de ikke særlig sterile og holdbare, fordi der er et løst låg. Men vi plejer så at sætte noget autoklavetape på, som egentlig skal være til stede i alle autoklaveringer for at sikre steril fra usteril. Og på den måde så lukker vi låget til, og på den måde så giver det så en lidt længere holdbarhed, men stadig kun omkring 2 måneder. Så er der TST-stripsen, som er den kemiske indikator, og den fungerer ved, at man ligesom med sporeprøverne lægger den ind i autoklaven, et eller andet sted, hvor den måske har svært ved at få vanddampen ind. Og den her, den viser så ikke, at instrumentet bliver sterile. Den viser derimod, at alle parametrene for, at det kan blive steril, er der. Altså at der er den rette tryk, temperatur og vanddamp inde i autoklaven. Og det fungerer ved, at man også på den her skriver navn og dato, og så lige hvor man har lagt den henne. Og den her gule plet, som I ser, den skal blive lilla, hvis den bliver steril. Og det fungerer sådan, at den har et gradueret farveskift. Det vil sige, jo mørkere lilla den bliver, jo mere sikker er en sterilisation. Så har vi procesindikatoren, også kaldet autoklavetapen. Og den bliver påvirket af dampen. Den viser ikke, om parametrene virker, eller om det er blevet steril. Den viser blot, at den har været udsat for en varmepåvirkning. Og det gør den ved, at de her striber, de bliver farvet mørke. Og den her, det skal man bruge til alle autoklaveringer, bortset fra på de poser, hvor der er en lille markering for, hvordan det ser ud, når det er blevet varmepåvirket. Og det er også blandt andet den her, vi bruger til at lukke en kassette med. Og så bliver de som sagt mørke her. Så kan man se, at der har været en varmepåvirkning, og den måde kan man også kende steril fra usteril. Autoklaven den fungerer ved, at der allerførst bliver taget noget vakuum indeni, så alle poser bliver tømt for luften, alle kassetter bliver tømt for luft, og derefter så bliver det erstattet med noget mættet vanddamp, som altså går ind og steriliserer de her instrumenter og diverse, som vi har derinde. Og bagefter så bliver det så erstattet med ren luft, og så er det faktisk sterilt. Og måden vi kan tjekke det på, det er med sådan en lille autoklavestrømmen her, hvor der står dato for, hvornår man har gjort det, hvilket program man har brugt. Her der bruger vi 134 graders programmet til alle tingene. Og hvad nummer sterilisation der er, det er så ikke så vigtigt. Og her kan man så hele vejen igennem se, her er starten, hvor der ikke er gået noget tid, den står på 00. Temperaturen er på de der start 50 grader cirka. Og i bar, det er trykket, der står den på minus 0,01. Og så er der de forskellige stadier her, som vi også kan se i mappen. Så kan man tage den her og sammenligne og se PV1, det er det første stadie, og det er den vi har her.
hvor der står, hvor meget tid der er gået, 4 minutter og 11 sekunder, stadigvæk på de 50 grader, og så er trykket steget lidt. Og sådan fortsætter simpelthen nedad, så kan man gå ind og sammenligne med på den her graf, hvor meget tryk der skal være ved det givne programsted, og se om den steriliserer rigtigt.